sige, det der med at hoppe fra, altså, det var meget spændende. Som du siger, hvis det var vand, der var nede under. Det er ikke noget, det er helt spændigt. Det er flot, Jens. God stil, så er du halvvejs. Det er skide godt. Nøj, du er en dygtig kirkeblod. Godt ud! Dygtig prædikant! Det går stærkt. 5 sekunder! Det skal I gøre.